Hej, jeg hedder Narinder. Jeg kommer fra Indien. Jeg taler Punjabi, English og lidt dansk. Jeg er i sprogskole på modul 4 og sprog og job. Jeg var arbejdet i en fabrik, en traktorfabrik, eller hjælper mine forældre på landbrug. Fordi min kone bor i Danmark, så jeg kommer i Danmark. Og hvordan var det, du mødte hende? Det er langt væk. Jeg kommer Danmark til 2012 i en religionfest. Vi ser det hinanden, og cirka 6 måneder vi snakker på telefon. Efter vi blev gift. Fordi jeg vil gerne læse om Danmark, om dansk folk og dansk arbejde. Det er sådan lidt svært, fordi den dansk grammatik og dansk vokaler ligesom u eller i, det er svært.